Så. Nielsen demonstrerer nu den rigtige ja! Måde. Det gør jeg det også. Sådan der. Nu, det er mig. Og så er det Ninas tur. Værsgo, Nina. Godt. Ja, så er det Mortens tur. Jeg skal optage. Ja, så kan du lige optage. Nej, jeg skal optage. Niels, jeg skal optage. Jeg skal optage. Det er langsomt. Er I klar? Ja. Vi har alle sammen set, hvad der skal ske, ikke? Ja, at du skal lave en salto. Det er bare så kæft. Det bliver mig allerede.